Redningsdrengene! Jeg står med Jonas Dahl efter dagens træning, og hvis vi lige hurtigt skal runde den, hvad var der på programmet i dag? Jamen, det var presspil, som vi havde arbejdet på i går, og vi gerne ville have arbejdet videre med i går også, men som vi så tænkte, der var for mange folk, der sad inde og lige skulle have en pause, så tog vi den nu her i stedet for, og det var fint. Så fik vi også snakket nogle principper igennem omkring presse, fik brugt det lidt af, set nogle relationer på tværs af spillerne, så det var fint. Men det er altid sådan, når man stiller det op som sådan en øvelse, så kommer det aldrig til at se helt ud, ligesom det gør i kamp, men det er tæt på, og det er jo fint, specielt al den snak, der kommer omkring det, når vi så står herude, så det er jo fint, og nu er det lidt bedre vejr i dag, og det blæser lige knap så meget, det er stadigvæk kun rigtig koldt, men det er jo så lidt bedre vejr til at stå og kunne også konversere lidt omkring, hvordan vi gerne vil gøre det. Og så i morgen er det jo så anden og sidste træningskamp her på træningslejren mod et nok for de fleste ubeskrevet blad i Lokomotiv Tbilisi. Hvad forventer du, det bliver for en kamp? Jamen igen, altså det var faktisk også lidt uventet for mig, hvordan at Hobro kom til den kamp mod os. Så det, at vi kommer til at møde et hold, som vi ikke kender på forhånd, det gør ikke så meget. Det handler lidt mere om, hvordan vores tilgang er til de udfordringer, vi møder, enten de står rigtig, rigtig dybt, eller de kommer op i et rigtig, rigtig højt pres, om de er rigtig hurtige, eller det er et fysisk stærkt hold, teknisk stærkt hold, jamen så skal vi kunne spille mod alle typer hold, men så må vi slå vores spil om i den retning, at det passer til den modstander, vi nogle gange møder. Så det, der er allervigtigst for mig, det er, at de ting, som vi har øvet os i og arbejdet med helt fra starten og så til nu her, altid være fedt, hvis vi ser et godt genpres eller et godt højt pres, som vi nu har snakket om og øvet os i her. Så det vil være fedt, men ellers så handler det om, at vi efterhånden som helt generelt og sådan på de fleste parametre skulle gerne være der. Så jeg vil gerne se, at det er et homogent hold, der kommer på banen i morgen mod Tbilisi. Og så har du i den sidste øvelse i dag, har du en ny mand nede i midterforsvaret. Er det en mand, man skal forvente at se på banen? Det er i hvert fald en mand, man skal holde øje med. Han er jo ikke enten 30 endnu, så der er stadigvæk masser af gode fodboldere i ham. Han har en rigtig, rigtig god størrelse og bevæger sig fint rundt. Han har også en god kommunikation dernede fra. Så jeg tror, det er en, vi skal prøve at se, om vi ikke godt kan indlemme lidt oftere i truppen, og specielt i træningsøvelserne. Godt. Tak for det. Fæstningsdrengene!